Jeg forsker i, hvordan dyr fungerer i bredeste forstand, og der er jeg særligt interesseret i, hvordan hjertet fungerer og hvordan lungerne fungerer hos alle mulige forskellige dyr. Så vi arbejder med krebsdyr, frøer, tusser, skildpadder, slanger, giraffer, alle former for dyr. Og det, at vi ser på alle de her forskellige dyr, gør, at vi kan sige noget om, eller prøve at forstå, hvordan de dyr har udviklet sig igennem hele jordens historie. Så det vil sige, at vi prøver sådan at finde ud af, hvordan er hjertet opstået hos de her forskellige dyr? Hvad laver det hos de forskellige dyr? Hvordan er det forskelligt hos forskellige dyr? Og den forskel er ofte noget, vi er meget interesseret i, fordi det giver jo en forståelse af, hvilke tilpasninger de dyr har til et særligt miljø. Altså, hvordan har giraffen et stort hjerte med det høje blodtryk? Hvordan kan et musehjerte slå 10 gange hurtigere end vores? Og så videre, så videre. Det kan altså fortælle os noget om, hvordan de dyr er tilpasset til at leve i det miljø, de lever i. Så det er sådan en klassisk biologisk tankegang, hvor vi ønsker at forstå den biologiske verden. Og nu siger du en masse forskellige dyr, men det er jo sådan det, vi kalder de ekstreme dyr, du har forsket især i, ikke? Med slanger og skildpadder og giraffer. Hvad er det specielt, der er interessant ved de her dyr? Jamen det, der er interessant ved de dyr, er jo, at i og med, at de gør noget, der er helt ekstremt, altså i og med, at de gør noget, som ingen andre dyr kan, så kan vi jo se på, hvorfor de kan gøre det. Altså vi kan se på, hvordan er hjertet tilpasset, eller lungerne, eller hvilket som helst organ. Hvad er det for nogle nøgletilpasninger, altså ændringer i deres kropsfunktioner, som gør, at de kan noget, vi andre ikke kan. Og det kan man så sige, jamen det viser jo så, hvordan de kan leve, hvor de lever. Det kan jo så egentlig ikke blive en overraskelse, for det forklarer jo bare det, vi allerede vidste. Men det kan jo vise os noget om, hvordan kunne andre dyr ændre sig, sådan så de kunne leve der også. Og måske mere vigtigt, det kan jo sige noget om, hvordan kunne vores egen krop ændres, hvis vi ønsker at kunne overleve en eller anden bestemt stresssituation. Og det er jo, hvad der sker rigtig tit under forskellige former for sygdom. Altså når vi har for højt blodtryk, det er der en femtedel af danskerne, der har, så vokser vores hjerte. Og nu ved vi, når vi sammenligner med giraffen for eksempel, jamen, at vores hjerte vokser på en uhensigtsmæssig måde i forhold til, hvordan giraffen har løst det. Så det giver os altså en måde at se på, hvordan naturen løser de problemer, som vi selv har med vores livsstilssygdomme og andre sygdomme. Så kan vi skabe en eller anden form for inspiration ved at se på de dyr, som kan gøre, at vi kan tænke i andre baner til den kliniske behandling. Det tror jeg er et enormt vigtigt og stort forskningsområde, som man vil se vokse rigtig meget inden for de næste 10 år, fordi man er mere og mere sådan, eller har en større og større forståelse for, at naturen rent faktisk har lavet alle de her forsøg gennem de sidste milliarder af år, og at de løsninger, som naturen er kommet op med, det er jo nogen, der holder, det er jo nogen, der har virket. Hvorimod, når vi laver en klinisk behandling ofte, så prøver man sig jo frem og ser på, kan det her virke, og ofte desværre virker det jo så ikke særlig godt. Så indirekte er den her undersøgelse af dyrene og deres evolution et bud på noget, der kunne hjælpe mennesker? Altså jeg tror for mig personligt i hvert fald, så føler jeg meget, at jeg ligger sådan på grænsefladen imellem biologi og medicin, hvor rigtig mange af de folk, jeg arbejder sammen med, er fra den medicinske verden. Og jeg arbejder selvfølgelig også sammen med biologer, men altså min indgangsvinkel til at forstå, eller til at arbejde med fysiologien, er, at om man arbejder med en frø eller en patient, det er sådan set lige meget. Vi ønsker at afdække nogle helt principielle basale funktioner, og vi ønsker at bruge dem både til at forstå, hvordan opfører patienten sig, og hvordan opfører dyret sig i den rigtige verden. Og de to ting ser jeg som værende to, hvad skal man sige, forskningsretninger, der styrker hinanden mere, end at det er nogen, som er sværere at få til at synkroniseres. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Den her fascination af dyret, og også af mennesket selvfølgelig, mennesket som dyr, hvor kommer den fra? Altså, jeg kan jo huske som barn at være vild med dyr, ikke? Altså, jeg havde alle mulige dyr, som jeg fangede rundt omkring, og havde masser af kæledyr. Og så min fætter, som er et par år ældre end mig, blev interesseret i krybdyr, og jeg var over at besøge ham på Sjælland, det var jo langt væk dengang. Og der kan jeg huske, at jeg kom hjem, og så skulle jeg bare have en slange selv, ikke? Og det fik jeg så, og det husker jeg som sådan en skældsættende oplevelse. Og jeg havde så altså dyr meget, og jeg arbejdede i en dyrehandler, da jeg var i 6. klasse. Så jeg har altid sådan været virkelig interesseret i dyr, og særligt krybdyr af en eller anden grund. Men samtidig så har jeg også haft en
Altså har haft lyst til at læse medicin, og var meget i tvivl, om jeg skulle læse biologi eller medicin. Og derfor kan man sige, at nu er jeg endt med at ligge i det der grænseområde. Altså det har egentlig ligget på mange måder i korten lige siden den, hvad skal man sige, forvirring omkring, om jeg skulle læse det ene eller andet. Jeg har ligesom fundet en mellemvej, som jeg er enormt glad for egentlig. Så den går meget langt tilbage, den interesse. Og fascinationen har du så kunne bibevare? Altså, hvad er det i det her område, der gør, at du kan blive ved med sådan at være fascineret og være drevet og tænke, der er nye horisonter, jeg må videre? Jamen, jeg tror, at der ligger noget helt generelt i at lave videnskab, hvor man, når man første gang forstår et problem. Altså den, hvad skal man sige, glæde ved, at en eller anden kompleks sammenhæng lige pludselig bliver sådan, så man kan forstå den og håndtere den. Det er en enorm tilfredsstillelse, synes jeg. Altså sådan en intellektuel tilfredsstillelse, som jeg ikke kender fra noget som helst andet i mit liv. Det kunne man jo så have i. Det kunne man jo have i matematik, fysik eller kemi. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Men så er der jo et eller andet, som så gør, at dyrene på en eller anden måde får mig til at tikke. Og det tror jeg ikke, jeg kan forklare som sådan. Men jeg synes, at fysiologien, altså hvordan dyr fungerer, hvordan mennesket fungerer, for mig har den enorme fascination, at man forstår den verden, man lever i, altså den biologiske verden, vi lever i. Men samtidig er det jo noget, der er baseret på rigtig naturvidenskab. Altså man skal kunne noget matematik, fysik og kemi. Det er en verden, hvor 2 plus 2 skal være 4. Og det vil sige, at man skal bruge nogle kundskaber fra de andre naturvidenskaber, men sætter den ind i den her måske lidt mere bløde biologi, hvor man så forstår, hvad skal man sige, den biologiske verden, og måske også forstår sig selv lidt bedre. Så for mig er det, jeg synes biologien på den måde er enormt tiltalende i forhold til de andre naturvidenskaber, men det er jo et meget personligt synspunkt. Og du kunne ikke have læst et humanistisk fag. Det var vigtigt for dig, at der er den her naturvidenskabelige kerne i det. Ja, altså personligt kunne jeg ikke være, jeg kunne ikke leve uden naturvidenskaben. Det kunne jeg ikke. Og altså, der kan man sige, at jeg synes, at det er noget, de to bliver ofte sådan sat op som modstykker, samfundsvidenskaben og naturvidenskaben. Og hvor man kan sige, at jamen, det er jo en fuldstændig kunstig opdeling. Og der synes jeg, det er lidt interessant, og hvis man ser på de mange, eller jeg vil sige næsten alle de naturvidenskabsmænd, som jeg kender og som jeg respekterer og som jeg mener er interessante mennesker, de er jo også folk, der læser litteratur. Det er jo også folk, der interesserer sig for religionsvidenskab, og som har et meget sofistikeret åndsliv. Hvorimod, hvis man nu skulle vælge strid, så kunne man jo godt sige det modsatte om mange humanister, at de sådan siger, at den naturvidenskabelige verden behøver jeg ikke. Det er sådan en kvantitativ, hvor tal betyder, men det føler jeg ligesom ikke for. Det synes jeg er et enormt problem, at man kan tillade sig fra samfundsvidenskaberne og sige, min verden består bare af litteratur og religion og kunst, og naturvidenskaben bidrager ingenting. Hvorimod, hvis en naturvidenskabsmand siger det, så er man straks en nørd og afstumpet. Og dybest set, så kan man vel ikke være et ordentligt menneske, hvis man ikke har begge dele. Og det har du oplevet, at man gerne vil have den modsætning? Ja, jeg synes, man oplever meget, at man fra samfundsvidenskaberne måske kan tillade sig at sige, at naturvidenskaberne ikke er noget, vi behøver, og at naturvidenskaberne er noget, som reducerer den verden, vi lever i, til ligninger eller love eller regler. Og det problem mener jeg ikke er rigtigt. Kan du huske på et eller andet tidspunkt i din forskningskarriere, hvor du sådan tænkte, her er et eller andet breakthrough, her er et point of no return, det er den her vej, jeg skal gå? Jeg kan huske, at jeg meget tidligt på studiet blev, altså vidste, at jeg ville gå i den her retning. Så jeg tror egentlig bare, at jeg er blevet konfirmeret i det. Men altså, jeg tog meget tidligt ud at rejse som studerende. Jeg levede, altså, havde et meget kaotisk studieliv, hvor jeg rejste ud. Det er sådan noget, man slet ikke må i dag. Men tog til Brasilien som ganske ung, og var der et halvt år, og arbejdede med slanger hos en forsker, som havde været på Aarhus Universitet tidligere. Og der kan jeg huske, at det sådan gik op for mig, det er simpelthen det her, jeg vil. Altså det er lige meget hvad, så vil jeg fortsætte inden for det her, jeg vil fortsætte i forskningen. Altså der tabte jeg mit hjerte til det at være forsker. Og har så også, altså jeg har jo holdt fast i det, også i de perioder, hvor det har været svært at få penge, og hvor jeg ikke havde ansættelse. Og, altså der har været perioder, indtil jeg fik fast ansættelse, hvor det har
Så det har været sådan lidt svært at komme igennem, ikke? Men det har aldrig tvivlet på, at jeg vil blive ved. Aldrig. Inden for de senere år, hvad har så været de største forskningsmæssige gennembrud, du har oplevet? Jamen altså, vi har lavet en del studier på slangerne, hvor vi har, jeg synes, vi har forstået et gammelt problem omkring, hvordan slangehjertet fungerer. Det bliver meget hurtigt sådan ekstremt teknisk, fordi det er et meget, meget kompliceret hjerte. Men der har vi lavet nogle målinger, som jeg synes nu gør, at vi virkelig forstår, hvordan det hjerte fungerer. Og det har vi så kunnet føre videre med, at vi har ved hjælp af at bruge nogle molekylære teknikker, kunne etablere, hvordan de mønstre er opstået, altså hvordan det hjerte skabes. Og det der mener jeg, at vi har bidraget ret fundamentalt, og at vi er, altså der er ingen tvivl om, vi er den bedste gruppe i verden til det. Det er jo også meget specialiseret, ikke? Så har vi lavet det her girafstudie, som har kørt faktisk over 10 år, som har været et stort samarbejde mellem naturvidenskab i Aarhus og medicin. Og det har for mig været et fantastisk projekt, fordi både at jeg synes, vi har adresseret et rigtig sjovt problem, altså hvordan kan giraffen lave det her meget høje blodtryk, hvordan kan den leve med det, hvorfor dør den ikke af et blodtryk, som jo vil slå os ihjel. Og der har vi, synes jeg, i løbet af de sidste 4-5 år virkelig sådan forstået giraffen. Og det har været et samarbejdsprojekt med en masse mennesker. Og det at have så mange mennesker involveret, som har gået sammen om at forstå det her på en måde sådan lidt eksotiske eller esoteriske problem, det har været helt fantastisk sket. Og det har givet mig en masse inspiration også i andre forskningsmæssige sammenhænge og en masse kontakter, som jeg har kunne bruge. Så det har været, det har nok været det sjoveste, og sådan, det er virkelig det, der har holdt mig gående i de sidste 5-6 år. Hvordan har du det med det her fokus på, om det er en nyttig forskning, du bedriver? Jamen, det er jo blevet mere og mere problematisk, synes jeg, at man selv fra de meget etablerede gamle forskningsråd jo også nu gerne vil have, at det kan bruges til noget. Jeg har det blandet med det, fordi jeg synes jo også, jeg føler mig jo enormt privilegeret, at jeg får lov til på skattepenge at rende rundt og lave stort set, hvad jeg har lyst til. Og det er da klart, at jeg føler da også, at jeg skal give noget af det her tilbage til samfundet på en eller anden måde. Jeg tror bare, man skal passe utrolig meget på med at være for kortsigtet. Det er svært at vide, hvad der bliver til noget. Omvendt så bliver det argument jo også hurtigt en sovepude, for så kan jeg jo sige, at jeg laver præcis, hvad jeg vil, fordi der er ikke nogen, der ved, om det bliver til noget om 20 år. Så kan man jo retfærdiggøre hvad som helst. Og det tror jeg ikke, man skal gøre. Altså jeg tror, det er vigtigt, at man siger, er det her værd at undersøge eller ej. Men ud over det, så der, tror jeg jo, altså selv hvis du laver forskning, eller når vi laver forskning, som måske aldrig kan bruges til altså en klinisk behandling, eller udvikling af et nyt produkt, eller hvad det nu skulle være, så skal man jo ikke underkende værdien af, at man rent faktisk øger en generel forståelse, men også samtidig, at man bruger det jo også i en uddannelsesmæssig sammenhæng, sådan at der kan være en studerende, som bliver oplært i nogle teknikker. Og det kan det godt være, at studiet i sig selv ikke kan bruges til noget, men det har jo en uddannelsesmæssig komponent, hvor man rent faktisk altså øger niveauet i det danske samfund. Så jeg tror, man skal passe på med, at man ikke altid leder efter den der meget præcise, kortsigtede nytteværdi, men man ser på det lidt mere samlet. Og det kan jeg godt savne i den nuværende måde at anskue forskningen på. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Når man sådan kigger rundt ind på dit kontor her, så er det jo simpelthen sådan en hel hule, du har lavet. Og der er jo selvfølgelig masser af bøger, men der er jo alle mulige. Der er skillerier, der er knogler, der er udstoppede dyr. Og, altså der er jo også sådan et eller andet eventyr over, altså, og lidt eksotisk over dit forskningsområde. Hvor meget tæller det, tror du, i din fascination? Det tror jeg, der tæller rigtig meget for mig. Altså jeg har jo et meget eksotisk liv. Jeg rejser jo 100 dage om året, og jeg kommer til altså alle kontinenter næsten på et givet år. Altså jeg kommer jo ud og er nogle mærkelige steder og får en masse spændende oplevelser, som jeg jo er enormt glad for. Så det der, altså jeg synes jo lige nu, synes jeg har et drømmejob, ikke? Altså der kan godt være ting, jeg er sur over, så det skal jeg jo ud og sådan noget, men
Men altså, jeg får en masse fantastiske oplevelser, som man ikke kunne have fået på andre måder, end hvis man havde haft den her professionelle indgang til at komme et sted hen, altså vi skal til Saudi-Arabien næste uge, ikke? Kommer ned et sted, hvor man næsten ikke engang kan få et turistvisum. Vi skal ud og sidde i en ørken med 45 graders varme, og altså det bliver jo død spændende, ikke? Både kulturelt og videnskabeligt, og det bliver en oplevelse, man ikke kunne have fået på nogen andre måder. Og hvad er det, du skal i Saudi-Arabien? Jamen, der skal vi ned og bedøve nogle urykser, som har været udryddet, og nu er blevet sat ud i naturen igen. Så det er sådan et af de der få eksempler på et dyr, som er blevet reddet af, at man havde mytologiske haver. Og det, der er rigtig skægt ved dem, det er, at de lever i den her ørken, hvor det bliver 45-50 grader varmt, men der er ikke noget vand. Så den måde, de overlever det på, det er, at de lader kropstemperaturen stige, så de kommer altså op på et par 40 grader i løbet af dagen, og så afkøles de om natten. Så på en eller anden måde har de tilpasset sig. Og det er et eksempel på nogle af de her ekstreme dyr, som vi er interesseret i. Altså, vi vil jo gerne forstå, hvordan i alverden kan de gøre det, som vi ikke kan. Hvad er det for nogle tilpasninger i deres krop, som tillader det? Og er det så nogen, man kunne forestille sig? Både man kunne bruge i en klinisk situation, men vel også i forhold til at forstå, jamen, hvordan skal klimaændringer, altså når temperaturen stiger 2-3 grader, hvad sker der så med de her dyr? Hvor vil de kunne leve? Hvad vil der ske med andre dyr? Så det har der både implikationer i forhold til den her klimaændringsdebat. Det har en klinisk komponent, og så er det selvfølgelig grundvidenskab, fordi det er jo at afdække et basalt spørgsmål. Men i forhold til det normative i det, altså man kunne vel også indvende, jamen det er en natur, der er, og den fungerer for de her dyr. Hvorfor skal vi nødvendigvis prøve at tænke, om det også fungerer i forhold til mennesker? Jamen, det behøver vi vel heller ikke. Altså, vi behøver ikke altid sætte det i relation til mennesker. Og det tror jeg også, vi skal... personligt synes jeg jo, at det at forstå de dyr i sig selv er nok. Og det kunne sådan set også sagtens have drevet mig, tror jeg. Men der kommer vi jo tilbage til den her problemstilling omkring, at meget af det, vi laver, skal være nyttigt. Og der tror jeg, der nogle gange, at vi måske oversælger den komponent en lille smule om, at det her, det kan bruges til, og så er det, man involverer sygdommen, ikke? Hvor jeg da godt kunne savne lidt, at er det ikke nok, at her er der et fascinerende problem, og lad os forstå det. Og det, at vi forstår det, synes jeg faktisk er en del af, hvad skal man sige, vores begrebsverden, en del af den måde, vi bør forstå den verden, vi lever i, på samme måde som kunst og litteratur kunne være det. Altså noget, som bare bidrager til en almindelig glæde ved at være til. Det kunne jeg da godt savne, at det i højere grad fik lov til at være en drivende kraft. Hvis vi så vender tilbage til din drivkraft og din oprindelige undren og fascination, altså hvis du kigger på dig selv i dag efter de her mange år, hvor du har arbejdet med det, er det så den samme form for fascination og undren, eller kan du se, at den sådan har udviklet sig i et bestemt mønster? Altså jeg er selvfølgelig blevet, altså jeg er blevet mere måske fokuseret på nogle detaljer, som jeg ikke vidste eksisterede for 25 år siden, men altså, jeg har det stadigvæk sådan, synes jeg, at når man står med et dyr i hånden, som man ikke har set før, eller oplever for første gang, at man laver et eller andet kirurgisk indgreb, eller, altså, der tror jeg, det er præcis den samme fascination, som jeg havde for 25 år siden. Altså, det er det, der får mig, det er det, der sådan virkelig får mig til at elske mit fag. Det er de der øjeblikke, hvor man står med en havleguan i hånden. Ikke? Altså, og det er jo pjat på en eller anden måde, men det er fandme cool. Ikke? Altså, her er dyr, som man bare synes er dødfascinerende, og så får man lov til at stå med det. Eller et dyr, hvor man ser dem i naturen. Og så er der den der sådan forståelse af, gud, det er sådan, at den her lille struktur i hjertet virker. Ikke? Den der erkendelse af, selvfølgelig, det er jo det, den gør, ikke? Det er jo, den sørger for, at blodet løber på en bestemt måde. Og når jeg trækker sammen, så ændrer den sig sådan og sådan. Det synes jeg er... Altså, den glæde, tror jeg, er den samme nu, som den var før. Betyder det noget for dig og din drivkraft at være sådan blandt de førende? Jeg vil jo gerne sige nej, og det vil ikke være rigtigt. Jamen, jeg elsker jo, når man bliver introduceret til et foredrag, og folk siger, her er the leading expert. Altså selvfølgelig, altså smiger kan man jo altid bruge, ikke? Jeg ved ikke, om det betyder noget for mig at være den førende, men det betyder noget for mig, at folk synes, at det, vi laver, er interessant. Og jeg elsker da, hvis man får en god omtale eller en god kritik, altså hvor folk siger, ej, hvor er det godt, det I har lavet. Altså selvfølgelig, det lapper jeg da i mig. Så jamen, jeg tror, at der er da meget, at eller noget af den drivkraft, der ligger i, når man,
bruger hele sit liv på forskning, som eller jeg bruger rigtig meget i mit liv. Jeg tror, der er noget af det her, der også, at man så synes, at det er dejligt, når man bliver er anerkendt for det, eller inviteret til at holde et fint foredrag, eller inviteret til at skrive i et fint tidsskrift, eller hvad det nu er. Altså på en eller anden måde, hvor man får noget anerkendt for det. Så selvfølgelig er det vigtigt. Selvfølgelig er det der.